Jeg vil lige se, hvor meget jeg kan skade på ham her. Hvad sker der for det her fucking pis? Dø nu, mand. Så. Yes, sir. Oh, det er sådan der, man slår ind i. Vi laver egentlig overdrevet DPS, så det var hurtigt, vi fik de der 200. Ja, men ham der nummer 2, der popper jeg også lige min offensive cool, så jeg vil lige se, hvor meget jeg kunne skade. Det gør jeg ikke engang. Jeg tager lidt healing, selvom jeg ikke har brug for det. Okay, vi defender lige den her. Vi har mistet den anden base imens. Nej, det har vi sgu ikke engang. Hey, der kommer hårdt endnu. Du må hellere gå i stealth. Så du kan stunne den. Hvor kommer hårdt? Nej, jeg synes bare, jeg så en player lige før. Ja, der kommer hårdt nu. Hårdt. Incoming. Hvorfra? Hvorfra? Heroverfra. Der. Ja, der er kun én. Det er en druid, mand. Hold nu kæft, der var stadig incoming. Og der kommer en til. Hey, ned til vognen. De går alle sammen ned til vognen. Ja, hvad med det, mand? Hey, det er sol. Hej, sol. Du slår mig ihjel. Hold kæft, jeg er på. Man. Jeg stunner ham. Og vi får big battle nu, mand. Kom nu. Kill sol. Han er healer. Ja, det ved jeg sgu da godt. Jeg skal sgu da... Oh, he's going down. He's going down. Kill sol. Sådan. Sol is dead. Og de capturede de to flade igen, Mikkel. Warren. Mikkel, de tog basen for fanden. Hold nu kæft, det var sgu da vigtigt, at vi stadigvæk havde vognen. Hey, der er en healer. Nej, det er sgu dig. Er du helt væk? Oj. Baserne er sgu da meget mere vigtige. Hold nu kæft, vi mister... Det andet giver kun 100 point. Ja, yeah, det er sgu da også meget point. At miste fucking 100 point. Det er sgu da meget vigtigt at have baserne. Hold nu kæft, så tag baserne. Det kan jeg sgu da ikke på at kigge, mand. Nej, nemlig, hvad klager du så over? Jeg leger det sådan en flok facts, mand. Hvad klager du så over? Alliancen. Ja. Det er det, jeg klager over. Ja. Hvordan kan du så spørge, hvad jeg klager over? Jeg har lige sagt det til dig. Der. Okay, der er en DK. Han dør. Nej. Ej, for fanden. Jo, han døde. Og der er en rogue. Og nu dør jeg. Nej, fuck, han laver ingen skid tilbage. Hey, der er en feral inde i midten. Så lige fairy fire på ham. Okay, kom her. Kom her. Nej, fuck, han er irriterende jo. Ja, yeah, man, vi kapper flad herinde. Så jeg stunnet. Kom lige og hjælp med den der joke. Ej, så er Vanish og han fandt. Så popper jeg lige halv for jeg er ved at tage en base. Og ej, nu kommer det meget hårdt. Åh, jeg dør! Nå. Fuck. Time to have some more soda. Hvor er I henne? Jeg er inde ved baserne, mand. Helt det over. Kom lige og hjælp. Det er kun mig. Nej, det er sgu dig. Jo. Nej, det er sgu dig. Ja, okay, og så er der en anden mod hvad? 4? Nå, du er inde i midten? Ja, for fanden. Hvordan fanden kom du så hurtigt derinde? Du har sgu da med i The Big Battle over ved Mines. Jeg døde sgu da. Nå, du blev slagt. Fordi I alle sammen gik fra Minesene. I gik jo alle sammen for at få den der kært, og så stod jeg jo alene tilbage på at defende vores base, og så blev man knæppet. Der er en... Aha! Han der! Hvordan kan han se mig? Hvordan kan det lille svin se... Åh, nu dør jeg. Fuck, jeg bliver jo nakket. Ej, fuck, det er jo noget der. Ej, fuck. Jeg forstår ikke, hvad den her egentlig går ud på, den her BG. Var det ikke dig, der sagde, at Lions plejede at vinde i denne her? Kæft, det er fordi du er med, altså. Du ringer bad luck. What? The fuck, man. Det ved jeg ikke, jeg skulle bare sige et eller andet. Hvor er du? Ohoho. Biu. Biu. Og da... se hvem vi har der. Hey Mikkel, hvor er du henne? Jeg er heroppe, hvor vores kart bliver stjålet nu, og jeg er oppe ved ham. Jeg er nede ved en af de der Hordens baser. Og jeg tror, jeg har lidt på fornemmelsen, det var en ret dårlig idé at gå herned. Der er ret meget Horde nemlig. Nå, det har du på fornemmelsen, hva'?
Mm. Jeg bliver slagtet af den her. Åh, oh, den her hånd er jo seriøst irriterende. Kom nu, nogle af mine charge abilities. Nej, det måtte jeg så måtte ikke. Nej, okay. Fint. Dejligt. Ja, tak. Jeg døde. Hvilken dejlig fornemmelse. Fuck! Hvad nu, mand? Du døde bare. Ja. Fucking skide lorte hunter. Fuck, jeg havde hunters. Håber, de bliver nerfed. Nerfed deres fucking røv. Altså, så vidt jeg kunne se, så tror jeg faktisk ikke, de bliver nerfed. Ja, okay, der var jeg unfair mod, hunters. Hvad sagde du? Det er lige meget. Du gav dem lige en sviner. Ja. Som man kalder det på gode, gamle dansk. Jeg kan ikke lide den her hårde base, mand. Vi har ikke en chance. Ned mod karten. Nej, ind i midten. Der er ikke nogen, der defender midten. Ind i midten. Det er sgu da de alle hårde, der står og defender de andre baser, mand. De recapper os sikkert, mand. Der kommer ind i midten. Kom ind i midten. Ja, det kan jeg ikke. Jeg er i battle, mand. Åh, så dø fra den lorte. Det kan jeg sgu da ikke. Jeg hjælper Alliance her. Hold nu. Åh, han var fucking, han gik for fuldt ned, lige ned på det lorte halvår, liv. Og så blev jeg fjæls. Gjorde du det? Nej, for helvede, han gjorde. Nej, han prøvede at lave, nej. Fuck, der er en fagget panda her, mand. Kom lige herind og hjælp med ham, jeg er en pisse i. Jeg står og slagter folk, mand, det er pisse sjovt. Åh, nu kæft, det skulle da ikke pisse sjovt. Og så er jeg starten. Jo, det er. Men det er sgu da dejligt. Ej, jeg tror, de får ham. Ellers er de godt nok en flok nu. Vi slagtede ham, mand. Vi slagtede ham. Mest fordi der kom en priest og hjælp, ikke? Men vi slagtede ham stadig. Nå, jeg bliver herinde og defender. So we don't lose it to the horde. Hvor fanden er alle horden? Det ved jeg ikke. Gået op i røg. De er jo væk alle sammen. Ja, de skal så også kun bruge, hvad, 48 point for at vinde. Bad streak. Man, bad streak. Ja, men de har jo mistet alle deres baser. Ja. Hey, hvem er det der? Ej, det er sol! Oh, sol er inde i midten. Sol er inde i... Hvad fuck? Nå, så skulle han lige derhen, hva? Bitch. Hey, jeg fik en achievement. Hvad for en? Fall 55 yards without dying in Deep Wind Gorge. Hvad fuck er det for en achievement? Det ved jeg ikke, det er i hvert fald mærkeligt. Er de der achievements, de er så retarderede? Ja, de har taget vores ene base. Ja, jeg bliver her defender. Okay, så gør det. Elsewhere the base will be taken by the... For the horde! For the horde! Swifty siger, det var sådan en ordentlig stilet måde, mand. Ja. Swifty er ordentlig stilet. Swifty er nice, mand. Yeah, åh oh, nej. Kom ind i midten. Det kan jeg sgu da ikke nu. Det kan du sgu da godt. Nej, bro. Der er en healer derinde og en DPS. Åh, vi får dipper. Ja, der er sgu også en healer herover og en DPS. Der er vist også en healer. Åh, sol er herovre. Nu bliver de lige meget sjov. Nu kommer der en healer fra vores hold. Så bliver det sjovt. Jeg kan ikke lide sol. Jeg synes, sol er en fag. Ja, det er fandme fag navn. Sol. Hvad fuck? Især når man spiller hårde. Sol. Hvad fuck? Nå, aha. Bitch. Dead. Dø. Alright, det går let med at defende det her. Det går svært med at tage den her base herop. Vi nakker totalt raper alle, der kommer hen. Vi taber stadig. Nå. Alright, det kan godt være, at vi tabte ikke, men... Men hvad? Fucking det, vi fik øde os, og vi fik taget en masse hårde, og det er det, der betyder noget. Men ja, vi blev også knippet for hårdt i røven. Hvad er der sket inde i det her lortekammer? Hvad er der stadig de der skeletter over det hele? Ja. Der ligger jo fucking nogen og svæver ude i luften. Det er altså sygt, mand. Fuck laver de der ligger gangbanger eller sådan noget. Hvad tror du, der er sket? Det ved jeg sgu da ikke. Det kan være hården på at raide vores auction house. Ja, det er ikke gået så godt i hvert fald.
Nah, yeah.